Jeg hedder Line Love. Og jeg hedder Katarzyna. Og sammen har vi bloggen SOS, som er en modeblog og en livsstilsblog, der handler om, hvordan vi får SU til at slå til. Og nu skal vi ud og se, om vi kan gøre nogle gode genbrugsfund. Jeg har fundet den her blazer, som er meget enkel, men fed, fordi der er så mange knapper. Blazeren den koster 200. Det er fin pris. Man kunne måske finde den billigere på et loppemarked, men det var en ret god pasform. Jeg har lidt let efter en grøn blazer. Den koster 260. Det er jo ret billigt. Det er ret billigt. Det er jo ret typisk også det, vi har fundet faktisk. Ligne i en farve og meget sort. For at få mere råd til mode, så sparer vi ret meget på vores madbudgetter. Find den billigste dåsetun uden håndtag. Og den billigste råbrød. Så har man jo sparet nogle penge, og så kan man bruge dem på noget andet. Når man har en passion, så er man jo også nødt til på et eller andet plan at være bevidst om, hvad man har af penge. Så nytter det ikke noget at smide penge efter taxaer, hver gang man er i bilen. Præcis. Så er der på cyklen. Der er på cyklen. Så man ved, at hvad man har brug. Ja. Og har råd til at dyrke sin passion.